Thomas Frank, så blev det til endnu en hjemmesejr her på Brøndby Stadion over SønderjyskE, der for inden dagens kamp ikke havde tabt i 9 kampe i streg. Hvordan oplevede du dagens opgør? Vanskelig kamp. Jeg synes først og fremmest, at vi viser et rigtig godt modsvar i forhold til vores dårlige præstation Hobro. Slår tilbage, som vi snakker rigtig meget om, hvis jeg går efter dårlige præstationer og en klassisk mere god hold, de tager ikke 2 kampe i træk. Og så giver vi også et svar i forhold til de kritikere, der er berettiget har været, i forhold til, om vi kan håndtere fysisk stærke hold, og om vi kan stå imod den fysik, hvis vores spil ikke kører, og vores spil var ikke i top i dag, men vi viste den energi, vi viste den aggressivitet i pres og dueller, som der skal til, uanset hvordan man har tænkt sig at spille fodbold. Det viste jo den attitude, den var ganske enkelt fremragende for gutterne i dag. Og så er jeg så ekstremt tilfreds med, at vi bryder den stime, som vi skal have haft. De har spillet mod alle topholdene og fået point eller vundet. Vinder 1-0. De har scoret i samtlige 9 kampe. Vi holder nullet. Vi bygger videre på det fort, vi rigtig gerne vil bygge herude i Brøndby. Foran vores fantastiske fans. Så er der rigtig mange gode ting at tage med. Der var en del ændringer i startopstillingen til dagens kamp. Nogen er nød, eller nogen er påtvunget på grund af karantæne osv. Du havde blandt andet Da Silva på højre bak og Holbert Fritjonsson op i front. Hvad har du at sige til de nye spillers bedrift? Jeg synes, det kunne ikke levere varen. Jeg synes, at Silva på en måde lidt svær, lidt anderledes position, men omvendt så ligger den meget lige til, selvom det er til det forkerte ben, hvis man kan sige det. At levere en toppræstation, lukker alt ned, kommer stadigvæk offensivt og med til at skabe nogle farlige situationer. Holmberg op foran arbejder, slider og slæber, vinder rigtig, rigtig mange hovedstødsdueller. Kommer ikke lige til det helt store chance, men er en trussel derinde. Ligger de i rigtige positioner, arbejder hårdt i presset. Tyge inde på kanten, arbejder hårdt, bringer energi og vilje og passer på bolden, og kommer stadig til et gennembrud. Så 3 fornuftige præstationer.